Henrik Mathiasen, optimisten.dk. Jeg har en kæmpe stor tak til alle jer, der hamster ude i butikkerne. For jeg fik en kæmpe overraskelse her til morgen. Der kom jeg ned for at handle. Jeg har lige ventet et par dage og tænkt med alle de slagsmål, gider jeg ikke. Og så venter der mig en overraskelse, når jeg kommer ind i min lokale Netto her. Jeg så alle mine varer. De var helt friske. Mælken er holdbar til den 21. marts. Jeg fik fat i nogle boller. Man kan simpelthen mærke det. Holdbar til den 20. marts. Rugbrødet her, det samme, man kan mærke på det. Så nu kan jeg her i de næste par dage, der kan jeg spise nogle helt friske råvarer, mens I kan sidde og tykke i jeres gamle lort. Og det er synd for jer, men tak for det. Også lige en tak skal lyde til sundhedssektoren, som jo slet ikke får ros nok. De gør en gigant indsats for os danskere, og det er smukt. Og de her butiksmedarbejdere, der har trods af deres ved og vel, for at sidde og servicere nogle slåsne danskere nede i forretningerne. Jeg har simpelthen respekt for jer. Og jeg har lovet min kone ikke at sige noget ondt om de her der hamster, for i sidste uge gav jeg en opsang til janteloven. Så alle jer, som farer ned, trodser anbefalingerne fra regeringen om, at man ikke må samles mange mennesker på små steder. Alle jer, som skulle samles 500 mennesker på 40 kvadratmeter nettogulv. Jeg skal have ikke noget at sige til jer. Ikke et eneste ord. Kan I have en super fantastisk weekend. Hej.